Goddag og velkommen til. Vi har nogle nyheder, vi skal vise jer i dag. Den første her, det er fra mærket Craver, som passer til case-traktorer. Det gør de næste to produkter i øvrigt også. Den første her, det er CR3012, og det er den første af de tre lamper, vi vil vise jer i dag. Det er en forlygte, og udover det så har den en dekorativ refleks her i siden. Og den næste nye model af Craver udgiver i den her omgang, den passer også til case. Det er en forlygte, der hedder CR3013. Forlygten her, den har også den fordel, at den har arbejdslampe i siden. Og derudover så kommer den med en pladen her på den originale, har det med at falde med, så derfor der ser det pænt ud, at man får sådan en her med til. Og endelig her til sidst, der har vi CR3014. Det er en forlygte, som kombinerer nærlys, fjernlys, positionslys og med en integreret arbejdslampe her. Alle lygterne de er online og kan købes direkte på vores webshop nu, så smut ind og se, om den passer på din traktor.